Tålmodighed og hjælpsomhed. Hvem har tid til det? Kan jeg lige få en hurtig hånd på dem, der vil betragte sig selv som udpræget tålmodige mennesker? Ja, okay. Der er nogen. Det kan være, det er jeg, der skal herop og snakke i stedet for mig. Jeg synes egentlig, at jeg selv er udpræget tålmodig. Men man kan godt komme i øjeblikket, det tænker jeg også jer, der har hånden op, at der vil sige, at der kan komme øjeblik, hvor man er lidt mindre tålmodig. Men jeg tror faktisk, at de fleste på et eller andet tidspunkt rammer ind i og bliver ramt af. Jeg var ude og gå med hunden her den anden dag, og så jeg lige, at der var kommet en ny busreklame, altså på en busstoppested. Og den så sådan her ud. Djursland har hørt dine bønner. Og jeg tænker først omgang, Djursland er ikke noget med Gud hører bønner og sådan noget, og jeg slet ikke lige... Og det var kun det, der jeg lige læste allerførst, der Djursland har hørt dine bønner. Hvad sker der over på Djursland? Nå, ja, det er dem, der høster bælgfrugter. Ja, bønner. Vi har også bønner hjemme i haven, men altså, jeg ved ikke rigtig, hvor meget de virker i forhold til Gud. Men i hvert fald, så vil vi starte nu her med at bede sammen. Kære himmelske far, vi takker og priser dig, fordi du er Herre og Gud, og tak fordi vi kan tale med dig. Jeg beder om, at du vil fylde os nu med din hellige ånd, og at vi må få lov til at opleve den her åndens frugt, også dem, der vi kan være mere udfordret af. Herre, tal du til vort hjerte. Amen. Og så har jeg lyst til lige specielt at sige velkommen til dig, som måske ikke har sådan et personligt forhold til Jesus og tror på ham. Fordi at det her emne i dag, det handler om åndens frugt. Og åndens frugt, det er dem, som får det. Åndens frugt, det er ved tro på Jesus Kristus. Så bliver man fyldt med Helligånden, og så kommer der nogle frugter af det. Så det er til både til jer, der sidder her, og jer, der følger med på YouTube. Jeg vil sige til, at hvis ikke du tror, så kan du her se, hvad det er, man får ved troen på Jesus Kristus. Man får nogle frugter, som kan virke ind i vores liv. Men jeg er så glad for, at du er her. Jeg er så glad for, at du løb med. Fordi at det her, det har noget vigtigt at sige ind i vores liv, og jeg tror også godt, du kan få noget ud af det. Så kunne jeg godt tænke mig at stille jer alle sammen spørgsmål. Hvad er kendetegnet ved en frugt? Prøv lige at sidde sammen lige et øjeblik, 2 og 2. Lige sige, hvad er kendetegnet ved en frugt? Eller se et ledende, hvis du ikke har lyst til at snakke med nogen. Hvad kendetegner en frugt? Ja, kan jeg lige få nogle bud? Hvad er kendetegnet ved en frugt? Ja? Ja, stilk. Måske. Ja. Den fornyer sig. Den sætter fast på træet. Ja, og? Den er frø. Ja. Det er der for rigtig mange frugter, der har. Den skal vandes. Den skal vandes. Frugten skal vandes. Den skal have noget vand for at kunne vokse. Skal frugten have vand? Det er en afgrøde. Den afgrøde, ja. Skaber, Men det er jo ikke helt forkert. Ja. den skaber nyt træ. Den kan skabe et nyt træ, ja. Det er også en god point. Før livet videre, ja. Men det der med, at det bliver vandet, det er et eller andet sted også rigtigt, fordi, men det er jo ikke frugten, der bliver vandet. Men det er det, frugten sidder på, der bliver vandet. Og når vi taler om frugter, om åndens frugt, som også taler herom, så handler det jo om, at vi skal hænge fast i noget, for det er det der skaber frugten, det er det, vi hænger fast i. Så lige nu, i går, der plukkede vi 1,5 kilo jordbær derhjemme i haven. Og det, hvis ikke at de her hang fast i noget, hvis ikke de fik saften fra jordbærplanten og kraften derfra, så blev de ikke til noget. Hvis ikke der var blevet vandet,
på de her jordplanter, og så var de bare, og jordbærne blev kedelige, de kunne ikke blive fyldt af lækker saft. Og sådan kender enhver slags frugt, det er, at den skal hive af stammen. Og sådan er det også med de her frugter, vi skal tale om her. Åndens frugt skal tage kraften fra Jesus, fra Gud, fra Helligånden. Vi skal fyldes derfra ned til os, for at vi kan udfylde det, som frugten er. Fordi at, der står ikke her, at vi skal blive åndens frugt. Der står, at vi er det. Og det er fordi, det udgangspunkt det er nemlig, at vi her tror på Jesus Kristus. Så har vi allerede åndens frugt. Og så står der her, at åndens frugt er kærlighed, glæde, fred. Og så de 2 ord, vi skal arbejde med i dag. Tålmodighed og hjælpsomhed. Godhed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Og man kan sige, at den, der er grundlaget for det hele, fordi hvis man læser andre steder i Nyt Testamentet, så kan man læse om, at åndens frugt er mange flere ting, end det, der lige står her. Men det er det, vi har med i dag. Og det, som er kendetegn, og som bærer det hele, det er ordet kærlighed. Kærlighed omkranser nemlig alt andet, og udgangspunkt for alt andet. For både glæde og fred og tålmodighed, hjælpsomhed, godhed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Det er det, som giver det. Inden jeg gik i gang her i dag, eller ikke i dag, men med at forberede mig til i dag, så tænkte jeg, hvad i alverden skal jeg finde ud af at sige noget om tålmodighed og hjælpsomhed? Men jeg kan faktisk sige, at jeg har til 2 taler. Og jeg skal prøve at se, om jeg kan brænde mig til, at vi får det, som I skal have i dag. Men der kunne siges rigtig, rigtig meget om det her. Ordet tålmodighed. Når vi nu snakker om det med kærlighed, så har jeg brugt det her ligesom et billede, som vi også har i vores folder, med sådan nogle klodser her fra klods med jord, hedder det. Og man kan sige, at kærligheden, det er grundlaget. Hvis vi fjerner kærligheden her nederst her, på den her, så vil den her stak vælte, det gjorde den faktisk sidste gang, da jeg var ved at prøve at reparere den lidt. Og man kan sige, at det vi er i gang med i dag, det er sådan noget, der kærligheden bærer, så vi er lidt længere op. Vi kunne tage den her gule ud, vi kunne tage hjælpsomhed, det kunne vi også tage ud herop. Man kan sige, hvis man tager det væk, så er det også lidt mere skrøbeligt. Men det er kærligheden, der bærer stadigvæk. Kærligheden, der bærer stadigvæk. Men vi skal snakke om de her 2, tålmodighed og hjælpsomhed. Og tålmodighed, det er der jo generelt ikke ret mange af os, der har. Hvert eneste dag, der er der flyvemaskiner, der flyver friske frugter. Og når du så lige her for ikke så lang tid siden, at man også har fløjet blomster fra Sydamerika. De bliver fløjet ind til Europa, for at vi kan have friske blomster, som vi ikke selv har her. Er det ikke vildt? Vi har tomater hele året rundt, selvom vi ikke kan dyrke tomater andet i sommerperioden herhjemme i Danmark. Men det er fordi, vi er utålmodige. Vi skal helst kunne have tingene hele tiden. Så de bliver fløjet. De bliver måske kørt ind med lastbiler fra Sydeuropa og andre steder, måske i Nordafrika. Og kender det, hvis man nu sidder og sammen, bare man sidder 3 sammen, eller 4 sammen, og så man har et spørgsmål om et eller andet, så kan man ikke lige diskutere det. Fordi det samme, den ene stiller spørgsmål, så er 3 andre, der sidder på Google og finder ud af, nå, det har vi svaret, ikke? Det er ikke særlig sjovt længere, for man kan ikke diskutere noget af det. Vi kan altid finde svaret, ikke? Og sådan kunne man blive ved. Jeg har en historie med fra Afrika. Det er en tidligere missionær, som var på genbesøg dernede. Så skulle han ud og holde en foredrag ude i en by. Og de kørte mellem 2 byer, der hedder Kilpili og Sumbawanga. Og mens de kører der, så ham chaufføren, han kigger hele tiden på sit ur. Og der undervejs, og så spørger han om, hvorfor gik du sådan på det ur der hele tiden? Jamen det er fordi, vi skulle helst være der til tiden jo. Og så sagde han, jeg var her sidst som missionær. Der var det også europæere, der havde tid. Nej, der havde klokken, men det var jer, der havde tiden. Vi kunne godt finde ud af, hvad klokken var, men I havde tid.
Nå, men han ville jo selvfølgelig passe, at han kom frem til tiden. Så kom de lige lidt efter, så kom de til en lastbil, der simpelthen holder ind i vejsiden og kan køre mere. Og så holder chaufføren ind, og så spørger han om, hvad der er galt. Batteriet er fuldstændig dødt, den kan ikke starte. Og hvad gør chaufføren så? Han går ud og skruer sit eget batteri af, sin bil, de kører i, sætter over og får startet bilen, så den kan køre igen, lastbilen. Og så sætter han tilbage igen i sin egen bil. Og så siger den her investering, hvorfor gjorde du egentlig det? Du havde travlt med at følge tiden og klokken hele tiden. Den havde jeg jo i mellemtiden lagt over i vindueskarmen, for nu skulle jeg ikke bruge den mere. Jo, så han vi hjælper altid hinanden. Så ved vi, at hvis det en dag er os, der står hjælpeløse ved vejsiden, så vil andre stoppe op for at hjælpe os. Så sparer vi jo tid, tænker jeg. Så sparer vi jo tid ved at tålmodighed, ved også kan nå noget ind i tiden. Så er man faktisk hjælpsomme. Nu skal vi læse en historie, som jo som er en af de mest kendte historier fra Bibelen af, som hedder Den barmhjertige samaritaner. Men prøv lige at læse den nu her, med de her 2 ord i baghovedet. Tålmodighed og hjælpsomhed. Tålmodighed og hjælpsomhed. Nej, det var fordi jeg var lige ude til en samtale og snak, så drak vi kaffe sammen, og så blev der drukket kaffe og så en kop her, og stod, Gud, giv mig tålmodighed, gerne nu. Så, den kender jeg måske godt. En dag kom en jødisk skriftlært for at sætte Jesus på prøve. Mester, hvad skal jeg gøre for at få del i det kommende liv? Spurgte han. Hvad siger Toraen, altså Mose lov? Jesus svar. Den siger, at du skal elske Herren, din Gud, af hele dit hjerte, med liv og sjæl, og med al din styrke, og med alle dine tanker, svarede den skriftlærte. Og den siger også, at du skal elske din næste som dig selv. Rigtigt, svarede Jesus. Gør det, så skal du få del i livet. Manden ville retfærdiggøre sig selv, og derfor spurgte han, jamen, hvem er så min næste? Lad mig fortælle dig en historie, svarede Jesus. En mand var på vej fra Jerusalem til Jericho. Pludselig blev han overfaldet af røvere. De rev tøjet af ham, slog ham til jorden og lod ham ligge halvdød i vejkanten. Tilfældigvis kom en præst gående ned ad den samme vej. Da han så manden ligge der, gik han over i den modsatte side af vejen og fortsatte. Senere kom en tempeltjener til det samme sted. Da han fik øje på manden, gik han også forbi i den modsatte side af vejen. Til sidst kom en samaritaner forbi, ridende på sit æsel, for han var på en lang rejse. Da han så manden ligge der, fik han medlidenhed med ham. Og så tog han ham af sit æsel, så stod han af sit æsel og gik derhen. Han rensede og behandlede mandens sår med olivenolie og vin og forbandt dem. Derefter anbragte han manden på sit æsel og bragte ham til en landevejskro, hvor han fortsat selv plejede ham. Dagen efter gav han kroværten 2 denarer og bad ham tage sig af manden. Kommer det til at koste mere, skal jeg nok betale dig på tilbagevejen, sagde han. Hvem af de 3 synes du har handlet som den overfaldendes næste? Ham, der viste barmhjertighed, svarede den skriftlærte. Så gør du, som han gjorde, sagde Jesus. Så gør du, som han gjorde, sagde Jesus. Var manden tålmodig? Altså, prøv lige at høre her. Han var på en lang rejse. Han havde reddet på det her æsel i lang tid, fordi han skulle på en eller anden destination. Han havde et mål, han skulle hen til, og som han sikkert havde en idé om, at han skulle nå inden for en vis tidspunkt. Og måske var han træt, fordi når man har reddet i lang tid, så kan man godt blive træt. Man kan også godt blive øm bagi. Jeg har selv haft test, og ved, at når man rider langt, så kan man godt blive noget øm bagi. Jeg har faktisk engang haft øm bagi, at de gav sådan nogle vabler på bagenden.
Det skal lige sige, det godt gør afs. Hvor man får sådan nogle vandvabler deromme bagpå. Så får man hård hud bagefter og sådan noget. Og det havde han måske haft, eller også havde han allerede hård hud, fordi han var vant til at ride. Og så kommer han der. Og nu skal vi ikke snakke så meget om dem. Men først så går der en præst og en tempeltjener, levit, forbi, som ikke har tid. Som ikke har tid. Nu står der som underoverskrift til det her, vi har i dag. Hvem har tid til det? Det havde de ikke. Det havde de ikke. Fordi de skulle videre til det, de skulle. Selvom det var en præst og en tempeltjener. Jeg spørger mig nogle gange på, om de egentlig er et billede på, hvordan vi kan være som, også som kristne nogle gange. At vi glemmer, hvad der er vigtigt. Vi tror, det er det, vi skal. Om de skulle op og tjene i templet. Det skulle nok ikke forstå, at de skulle være fra Jerusalem, hvor templet lå ned til Jericho, som lå nede ved vandet. Der var sådan 30 kilometer og sådan noget. Og men de skulle måske et eller andet. Og de blev også urene ved at røre ved en, der sådan var halvdød, eller hvis han var død, det vidste de jo ikke præcis, men så blev de urene. Men de gik forbi. Går vi nogle gange forbi, fordi vi ikke har tålmodighed. Men den barmhjertige samaritaner, han lod sig forstyrre på sin rejse. Ikke bare sådan lige, når skal jeg hjælpe dig over gaden, eller lige inden, hvis man er inde i Netto eller Rema, eller hvor man nu handler hen, når skal du ikke have mere, du kan godt lige komme foran mig i køen. Så, altså, det var ikke bare lige det, han gjorde. Nej, han tog sig af ham. Han satte sig ned, og han forbandt ham, og jeg behandler først hans sår, ikke også, med olie og vin. Han offrede noget af sig selv, det han havde, og forbandt ham. Og så satte han sig op på sit ridedyr. Så hastigheden, der var sat ned nu, fordi nu skulle han jo gå med ham hen til det sted, hvor det skulle være en landevejskro, hvad der måske var deres slags, også hospital dengang, det ved jeg ikke præcist, men det har man sikkert gjort. Og derinde, der står der, at han tager også af ham derinde på kroen. Faktisk så overnatter han på kroen. Han bliver forsinket en hel dag. Altså ikke bare lige 2 minutter ved kassen. Det var en hel dag, han blev forsinket. Det er tålmodighed. Og tid. Og han bruger altså tiden på at hjælpe ham. Og så dagen efter, så er det ikke nok med, at han har brugt den her tid. Han betaler sandelig også udgifterne for, hvad det koster. Han betaler udgifter, det koster. Det er der tålmodighed, og det er hjælpsomhed. Hvis man læser grundteksten på det her, som er skrevet på græsk, så hedder, ja, det var egentlig først noget senere, jeg skulle sige det, men det kan vi lige gå ned til nu. Så hedder ordet Kristos, altså hjælpsomhed, hedder Kristus. Kristos. Og det er ligesom, det ligner lidt Kristus, eller Kristos, som man betyder Kristus, altså Jesus Kristus. Hjælpsomhed og Kristus. Og der er ikke noget til fælles i det her 2 ord. Det er ligesom Gud og god. Gud er god. Altså, Gud er slet ikke det samme som Gud, men Gud er god. Eller kost på den. Der er sådan et ordsprog inde, og man kan når man læser Nye Testamente på græs, så er der flere steder, hvor man ligesom kan se, her er undertonen, her har man måske lige smilet lidt, da Matthæus han skrev noget af det her, fordi at han kørte lidt på det der ordsprog, de ligner meget hinanden, de 2 ord. Men det var Kristos og Kristus. Men det handler også om, at Kristus, Jesus Kristus, er som den barmhjertige samaritaner over for os. Han har tålmodighed med os. Han bærer over med os. Han er vores hjælper. Han er, og man kan ikke sige hjælpsomhed,
Det er også hvis man tager en autoriseret oversættelse, det her det er fra Nytestamentet på hverdagsdansk, hvis man tager en autoriseret oversættelse, så står der venlighed i stedet for hjælpsomhed. Men det er den samme grund, der kan oversættes på begge dele. Men det er et ord, man ikke kan sige, uden at der er handling bagved. Du kan ikke sige ordet, men om en, der var om en person var venlig. Hvis du siger, at en person er venlig, så er det fordi, der har været en handling. Altså man har gjort noget, det gør, man oplever, at vedkommende er venlig. Eller vedkommende er hjælpsom. Det er det samme. Der er en handling bagved. Så man gør noget for nogle andre. Det ligger i hjælpsomhed. Og den er affødt af tålmodighed. Fordi tålmodigheden, det gør, at vi har tid til at vente, eller tid til at gøre noget for en anden person, selvom vi måske har nogle andre planer. Nogle gange kan vi godt planlægge hjælpsomheden, men så sætter vi tid af. Men andre gange støder vi bare på en situation. Her er der en, der har brug for hjælp, og så koster det tid. Måske økonomi, måske nogle andre ting ind i det. Og det er åndens frugt, at vi bliver som Kristus. At vi kommer til at vi bliver aldrig som Kristus, men vi kommer til at afspejle ham ved at leve i Kristus, altså i troen på Kristus, så kommer vi til at afspejle ham. Og hvis vi synes, det her med tålmodighed, jeg har lidt svært ved, og hjælpsomhed, jeg har lidt svært ved, så er det fordi, at vi måske ikke suger nok kraft fra træet eller planten, nemlig Kristus selv. For det er ved ham, vi bliver fyldt af ånden. Det er den måde, vi kan bære frugt. Vi kan være frugt på, og vi er frugtet på. Når man plukker jordbær, så jeg har aldrig nogensinde haft så store jordbær, som vi har i år. Det er helt vildt. Altså, de er virkelig store, nogle af de største af dem. Ja, jeg lyver ikke. De er virkelig store. Og så er der nogle andre, der kun lige er sådan, du ved, yderst på en tommeltot eller sådan noget, ikke? Så, og det er måske også udtryk for, at man kan være billede på, at vi bærer frugter forskellige. Men jeg tænker, at de små, det hænder måske sammen om, at de ikke får kraft nok fra planten af til at blive store. Jeg ved ikke, jeg er ikke sådan helt, jeg er ikke botaniker, så jeg ved ikke helt præcis, hvordan det foregår. Der er også en anden ting ved ordet tålmodighed. Skal vi lige tilbage igen. Tålmodighed, det er, at hvis man læser det på hebraisk, så betyder det lange næsebor. Lange bæs, altså ikke en lang næse, ligesom man kan få en lang næse, men lange næsebor, det har noget med vrede, eller det er noget med vrede at gøre, nemlig at være sent til vrede. Sent til vrede. Man udsætter sin vrede. Det betyder ikke, at man ikke må blive vred, men man er tålmodig med folk, også nogen, man måske er uenige med, så man er sent til vrede. Sent til vrede. Når det gælder tålmodighed, så handler det også om tålmodighed i forhold til bøn. Altså, når man beder Gud om noget, så har vi det nok sådan, ligesom det står på den her kop, Gud giver mig tålmodighed, det skal helst være nu, altså, gerne nu. Og vi vil også gerne have, at bønnen den sker sådan her. Jeg beder tit for nogen, der er syge, eller har ondt et eller andet sted. Og jeg oplever nogle gange, at der sker noget lige med det samme. Eller i hvert fald inden for en minut eller 2 minutter. Og så oplever jeg også nogle gange, at det tager lang tid. At man skal bede rigtig mange gange. Og at Gud også nogle gange overrasker, hvordan at den her helbredelse, den sker. Jeg har selv, det ved nogle af jer, jeg selv er lidt, eller har det, vi kalder rygsøjlegigt. Jeg vidste bare ikke i 31 år, og jeg gik med rigtig mange smerter. Jeg har tit bedt om, at jeg må blive sat fri på deres smerter. Efterhånden så begyndte jeg ligesom at leve med sådan, men så er også nogle andre, der har bedt for mig. Og så er der nogen, der har givet mig det, man kalder en profetisk ord, og sagde, en dag, så bliver du fri for de her smerter.
Og jeg må indrømme, når man har haft det i nogle år, så tænker man, ja. Altså, jeg var sådan lidt mistillid over for det der. Så flyttede vi jo her til Silkeborg for et par år siden. Langt står godt, så fik jeg konstateret, at jeg havde det her rygsøjlegik. Og så kunne jeg pludselig få medicin mod det. Og i dag er jeg næsten uden smerter. Helt fantastisk. Og det oplever så svar på bøn. Og nu skammer jeg mig lidt over, at jeg grinede de der havde det profetiske ord der, om at en dag så blev uden smerter. Men det er jo rigtigt. Jeg havde bare forestillet mig, at Gud lige gjorde sådan her. Men han gør noget andet. Han brugte lægerne til at gøre mig rask. I Gamle Testamentet, der har vi en mand, der hedder Abraham. Og han er i hvert fald også et eksempel på det her. Abraham, kan man sige, at han er stamfar til de jødiske folk. Og det fik han også at vide af Gud, at han skulle være stamfar til et stort folk. Og men Abraham, han synes, det tog lidt tid, fordi hans kone, Sara, hun blev ikke gravid, selvom de var i seng med hinanden. Og så på det punkt, så foreslår Sara faktisk, at de har sådan en tjenestepige i huset, og der hedder Hagar, og så siger han, jeg tror da lige, vi skal hjælpe Gud lidt. Nej, det er jo ikke sådan formuleret, tror jeg ikke, men det var det, de gjorde. Jeg tænkte, det er nok. Gud har lovet det, så måske ikke også. Så du må hellere at få nogle børn med Hagar, sagde Sara til Abraham. Og så fik de i sig. Men Gud han holdt fast ved sine løfter. Og så en dag, så siger Gud sådan her, nu skal jeg prøve at høre. Hvad din kone, Sarai, det hedder hun først med J til sidst, Sarai angår, skal du ikke længere kalde hende Sarai, fra nu af skal du kalde hende Sara. Jeg vil velsigne hende, give dig et barn med hende. Hun skal blive stammemor til mange folk. Selv konger skal nedstamme fra hende. Wow. Ja, vildt. Nå, jamen så vil Gud velsigne dig. Men i mellemtiden så er Sara altså blevet 90 år. Hvordan kan det lige lade sig gøre, ikke? Hvor mange 90-årige har lyst til at få børn også i øvrigt? Kroppen er måske ikke lige sådan helt bygget til den alder, det ved jeg ikke. Og så står det lidt længere ned, så står han, men han, altså Abraham, lå for sig selv og tænkte, kan en 100 år blive far, og kan Sara, der er 90, blive mor? Men Gud sagde til ham, han sagde til Gud, må din velsignelse være med Ismael. Ja, det er sådan anden før, tror jeg. Nå, Ismael, det var altså den dreng, han havde fået sammen med Hagar. Og jeg tænker, at vi nogle gange kan ligne Abraham lidt med, at vi gerne vil have, vi ikke har den her tålmodighed. Men hvad sker der? Der sker det, som Gud har sagt. Hun blev mor som 90-årig. Gud holder sit løfte, og det gør han også med Jesus. Eller i forhold til os. Men har vi tid til at lytte til Gud? Har vi tid til, at Gud han handler ind i os? Har vi tålmodighed? Gud han er enormt tålmodig med os. Han bærer over vores fejl. Han har sagt, han er lang næsebord. Altså, han er sent til vrede. Han tilgiver og rækker os tilgivelsen. Men nogle gange, så har vi måske lidt sådan, vi beder om masse, men vi glemmer ligesom at give Gud mulighed for at svare. Nu skal I se et lille filmklip. Og det er sådan en sketch, der er lavet over det her med bøn. Så I skal tage det sådan, hvad det er. Så jeg ved ikke, om det er til at se her med det her lys, vi har her, men det håber jeg, det er. Skal der mere lyd på? Det her Jesus på café. Kan du skrue mere op?
tilbage, så prøver vi lige forfra. Det er svært nu at læse det. Ja, det går lidt stærkt, det indrømmer jeg. Men I skal nok få pointen. Fordi det er ikke så vigtigt alt, hvad han siger til Jesus der. Er det bedre? Ja. Hey Jesus, sorry I'm late. Work was crazy today. No, don't get up. It's okay. I just got a little bit behind. People were being crazy, you know. That's no problem, Chuck. I'm just glad. No, I'm glad I made it too. Listen, let's get down to business. I have a lot of work here. A lot of requirements. First things first, Pastor and his wife are at a conference. Keep them safe. I'm not a fan of the assistant pastor. The less he preaches, the better. What else? Ralph, his wife, is getting a tattoo removed. It's a stupid college party way back when. You know how those things go. It's in a real painful spot. I'm not a fan of football here, but my friend is. And if I could have 2 tickets and take him to show him how cool I am so he'd be my friend some more, that'd be great. My dog Nibbles has a gimp leg. Jiminy crickets. You know, now that I'm thinking, I could use a new jacket. I'm getting fuzzies all on this one. Please bless my sister, my mother, my father. Our Father who art in heaven, my neighbor, Cindy, hallowed be thy name. Can you sort of train my church to clap on 2 and 4, please? 1 and 3, this is not disco, people. This is serving the Lord. The guy who brings in my shopping cart, from the thing, something I can do to get a raise. Can you read what I wrote here? I think I was dreaming. Bless the Secretary of State, the Secretary of Agriculture, the Secretary of Secretaries. Bless their secretaries. Thy kingdom come. And that's what bothers me about my mother. Hey, look at the time there. That's, gotta get going there. Jesus gonna wrap this up and say amen. Amen. Been a pleasure praying with you. This fine evening. I'll be talking with you. Have a good day. Er det den måde, vi er på café med Jesus, eller er det den måde, vi taler med Jesus på, at vi lægger en masse ting frem for ham, men så glemmer vi at lytte. Vi glemmer at lytte og opleve, hvad han faktisk gør ind i vores liv. Jesus er ikke bare en ønskeliste, men Jesus han ønsker samvær med os. Han ønsker, at vi hænger sammen, ligesom frugten hænger på planten eller busken eller træet. Så ønsker han at hænge sammen med os og fylde os og have fællesskab med os. Det her, det er egentlig ikke, er det fællesskab? Det er i hvert fald ret ensidigt, sådan et ønskefællesskab, hvor man bare kan bruge Jesus som en, man håber vil hjælpe ind med noget. Time is running. Nå, tiden går. Men husk på, at tålmodigheden og hjælpsomheden først og fremmest kommer fra Gud over for os. Og at vi så bare må lade os fylde af Gud, og lade ham bære den her tålmodighed ud i livet, med de ting, vi går med. Med de ting, vi kunne ønske, at Gud gjorde ind i vores liv. Og med de ting, som vi også oplever, at vi har i forhold til vores næste, til dem, vi går iblandt, hvor der er også nogen, vi kan sige, der er nogen, vi føler, at vi skal være rigtig tålmodige med. Og det kan være svært nogle gange. Men bed Gud om at fylde med tålmodighed, så vil jeg også være med. Vil du spille en lille smule her, mens vi lige har en eftertanke? Har du tid til tålmodighed og hjælpsomhed? Så jeg skrevet, Jesus har altid tid til dig. Du kan bede Helligånden om villighed til at bruge tid. Og det får I nu lige et øjeblik til at tænke over, mens vi får lidt musik.
Lad os sammen bede. Jesus, du kender os hver især helt igennem. Du ved, hvad vi har brug for dig. Og her, Jesus, er det et tættere fællesskab med dig, så beder vi om, du giver os det. Hvis det er fordi, vi nogle gange glemmer at suge kraften fra dig, så mind os om det. Men her, vi beder om, at du bare vil give os alt, hvad vi har brug for af din ånd, til at bære frugt, som du har sat os til at gøre. Her, du kender vores tålmodighed eller mangel på samme. Og her beder jeg om, at du vil hjælpe os til, at vi også ligesom den barmhjertige samaritaner må sætte tid af til at være tålmodige og til at være hjælpsomme. Og vi takker dig, fordi du er det første og fremmest over for os, tålmodig med os og hjælpsomme over for os. Du har givet os alt, Jesus. Og vi beder om, at vi må holde fast i det, og det må smitte af i vores liv. I Jesu navn. Og lad os sammen bede. Herre Jesus, vis os din vej og gør os villige til at gå den.